bankmand og bære mit lån, sagde han bare, unge mand, det er sundt at være på. Hvad skal jeg gøre? Det kværner i mit hoved, det er træls, det er surt, det er noget rod. Jeg har intet sted at bo, og jeg har intet sted at være. Så jeg laller bare rundt, og det er ikke til at bære. Men da jeg gik til en bolig, har jeg bad om et rum, sagde han bare, hør nu her, nu er du for dum. Hvad skal jeg gøre? Det kværner i mit hoved, det er træls, det er surt, det er noget rod. Det er noget rod. Jeg må ind på Christiansborg, der er ikke noget at gøre. Og jeg må tale med en, der kan sitte på det tørre. Men da jeg gik til ministeren og bad mit råd, sagde han bare, du på spanden, så er du da noget. Hvad skal jeg gøre? Det kværner i mit hoved, det er træls, det er surt, det er noget rod.